Ser du reality-programmer? Ja. Hvad for nogle ser du? Paradise. For lækker til lov. Ej, det er sådan lidt dårligt. Og så ser jeg det der i junglen. De der i junglen. Hvorfor ser du det? Jeg synes, det er god underholdning. Så du synes også, de er åndssvage, eller hvordan har du det med det? Ja, selvfølgelig er der nogle af dem, der opfører sig så på en upassende måde, men det er jo det, seerne vil se. Og det er jo det, der gør, at det er sjovt at se. Du kunne ikke selv tænke dig at være med i den? Nej, det tror jeg ikke. Vi ser I reality-tv? Ja, det må man sige. Hvad ser I? Altså, vi ser Paradise, Kongerne, Fristed, Robinson. Jeg ser Divær. og så Familien fra Bryggen. Ja. Jeg ved ikke, om du ser ud det. Jeg ser, Store kasser. Og så Amalies Verden. Ja, det er også Det godt. ser jeg også. Hvorfor ser I det? Grineren. Det griner, når det er nogle fucked up mennesker og sådan noget. Så I kunne ikke tænke jer sig at være med? Nej. Jo, måske Paradise, fordi det er dejligt. Jo, ja, der er damer. Der er og damer. parter. Man kan vælge parter. Og så kan man lige hjem og træne først. Ja. Tak. Og I ved det! For I har det på TV! Ser I reality-tv? Nej. Hvorfor ser I det ikke? På grund af det er for dumme. Det er sindssygt plat. Hallo, jeg er i gang. Så det er det, I mener om dem, der ser det? Ja, det siger min far i hvert fald. Ser I reality? Ja. Hvad for nogle programmer ser I? Paradise Hotel og Divær i junglen. Ja, sådan det samme. Ja. Hvorfor ser I dem? Fordi det er underholdende. Jo. Føler I nogensinde, at de er meget dumme eller noget? Ja. Ja. Okay. Føler I jer presset af jeres kammerater til at se det, fordi de ser det? Nej. Ser du reality-programmer? Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor gør du ikke det? Fordi jeg synes simpelthen, at indholdet i det er tidsløst. Det giver mig ikke rigtig noget. Hvis jeg endelig ser det, så er det nærmest bare for at forarve. Så har jeg 5 minutter, hvor jeg tænker, ej, hvor er det her bare langt ude. Prøv at se det. Så er det derfor, jeg gør det. Så jeg er ikke sådan en typisk person, der sidder og hverken ved noget om dem, der er med i sådan et show, eller synes, det er spændende eller noget. Jeg ser det som tidsfordriv, og jeg prioriterer nok at se noget andet. Ja. Okay, tak.